Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra Batistar, der skriver: Spørg Kasper, har du nogensinde troet eller smadret nogen? Altså, tit når jeg har sådan nogle dårlige dage, som jeg præcis har i dag også, på grund af nogle af de spørgsmål, jeg har fået, så er jeg meget nem til næver, altså til at begynde at slås. Jeg er ikke en voldelig type, det skal ikke tro. Jeg er bare meget aggressiv i dag. Og andre, altså jeg er den sødeste person, du kan møde, altså. Men når folk de bliver ved med at pisse en af, og bliver ved med at drille en og sådan noget, så kan jeg godt finde på at snap, altså. Jeg har også, altså da jeg gik i skole og sådan noget, der var det også sådan, at hvis der er nogen, der blev ved med at drille mig og sådan noget, så kom den bare, den gjorde, hvis de blev ved med det. Men, men helt konkret, så har jeg har troet nogen, og jeg har også smadret nogen. Fuldstændig. Men jeg håber, at du har svaret på de spørgsmål, Batistar. Husk, du kan stille flere hernede og abonnere lige herop. Og jeg er sød, jeg er. Hej.